Hej og velkommen til en lille video om klassisk musik. Mit navn er Laura, og jeg arbejder til daglig i Copenhagen Phil, hele Sjællands Symfoniorkester. I må ikke gå i skole på grund af corona, og jeg må ikke komme på arbejde. Og det synes jeg er mega trist, for jeg elsker mit arbejde. Så jeg fik en idé. I stedet for at gå rundt og være trist og ked af det, tænkte jeg, at jeg kunne dele lidt ud af det, jeg ved noget om. Når jeg går på arbejde, så medbringer jeg en bue, en stol, en snegl og et par skruer. Er der nogen, der kan gætte, hvilket instrument jeg spiller på? Det er en violin, og den vil jeg fortælle jer om lige nu. Violinen blev opfundet omkring 1550. Den er lavet af træ og sat sammen af ca. 70 forskellige stykker. Alle stykkerne er selvfølgelig ikke lige store, men jeg synes lidt, det giver et indtryk af, hvor meget arbejde det egentlig er at lave sådan et fint instrument. Woo! 70 stykker træ. Det er rimelig meget. Nå, jeg må hellere til at komme i gang. Violinen har fire strenge. En G-streng, en D-streng, en A-streng og en E-streng. Men før man går i gang med at spille, er det ret vigtigt, at man får den stemt, så det lyder godt. Og det gør man ved at dreje på skruerne her eller her. De forlænger strengene eller forkorter dem. Men hvordan kan man så vide, om den stemmer? Det tror jeg faktisk, I selv kan høre derude i stuen. Prøv det her. Nu skruer jeg lige på den. Det lyder ikke så godt, vel? Så, nu er jeg parat. Strengene ligger oven på stolen. Det er den her. Når jeg spiller, begynder strengene at bevæge sig. Stolen leder svingningerne ned og ind i violinen til noget, der hedder stemmestokken. Og så begynder violinen at klinge ud gennem de her F-huller. I kan se, det ligner faktisk to F'er, og det ene er spejlvendt. Kan I huske, at jeg fortalte, at jeg havde en snegl med på arbejde? Det er ikke en slimet skovsnegl. Men derimod en snegl, der sidder for enden af min violin og er smukt udskåret i træ. I gamle dage var strengene lavet af får eller kattetarm. Det kan være, det er derfor, at min søskende nogle gange kom ind og sagde, at det lød som om, jeg trak en kat i halen med en stor øde som barn. Det har jeg aldrig tænkt over før nu. Nå, men heldigvis er de fleste strenge nu om dagen lavet stål. Violinen blev opfundet i Italien i 1550, og man har stort set ikke ændret noget på den siden. Og det vil sige, at i 1700-1800-tallet så forlængede man det her gribebræt lidt, for at give violinen lidt mere kraft og volumen. Jeg synes, det er ret fascinerende, at man i 400 år ikke har ændret noget, men man havde faktisk også nogle virkelig dygtige violinbyggere dengang. Hvis du for eksempel tænker på en telefon, så var de ret store i gamle dage. Og se, hvor små de er nu om dagen, du vil lige have dem i lommen, eller en computer. De bliver også hurtigere og bedre hele tiden. Og noget, jeg synes er lidt sjovt, er, hvis jeg nu spørger dig, vil du helst have en gammel computer, sådan 10-20 år gammel, eller den nyeste fra markedet, så er jeg sikker på, de fleste vil svare, jeg vil have en ny. Men hvis du spørger en violinist, om de helst vil have en ny violin, eller en fra 1700-tallet, så vil alle have den gamle. Men de havde altså også virkelig dygtige violinbygger dengang. Specielt var der en violinbygger, som hed Antonio Stradivari, som skilte sig ud. Han kunne virkelig bygge violiner. Nu giver jeg lige et eksempel. Nu leger vi, at den her bil er en violin. Den er god, der er plads, og den kan bringe dig sikkert fra A til B. Nu bliver vi lige i lejen og siger, at hvis jeg nu kunne få en violin, der var bygget af Stradivarius, så ville den se sådan her ud. Eller måske ville den se sådan her. Eller sådan her. Så tror jeg godt, jeg ved, hvad fin jeg vil vælge, hvis jeg bare havde råd. For de er meget, meget dyre, sådan nogle Stradivarius violiner. Alle violiner er håndbygget, og alle violiner er forskellige. Som professionel musiker kan du ikke bare gå ned i en musikforretning og tage en violin ned fra hylden. Man prøver flere forskellige instrumenter, måske over flere år, før man finder
det instrument, som passer perfekt til dig. Til violin hører også en bue. Det brune, det er træ, og det hvide, det er hestehår. Det her, det er harpiks, det putter jeg på buen, fordi så kommer der mere lyd. Hestehåren er elastisk, og det vil sige, at jeg kan få buen til at hoppe og lave korte toner. En bue kan også spille svagt. Den kan også spille kraftigt. Og det er en god idé, når man spiller i orkester, fordi der er mange andre instrumenter, den skal konkurrere med. En bue, den vejer ca. 60 gram. Det svarer til 3 teskeer eller en saks. Det er min yndlings. Eller 10 skumfiduser. Violinens dybeste tone, det er et G. Det er den her. Og den højeste, synes jeg, lyder lidt ligesom en lille fugl. I et orkester er det typisk violinen, der spiller melodierne. Violinen er også det instrument, som har fået skrevet allerflest stykker til sig. Måske lige bortset fra klaveret. Hvis du har fået lyst til at høre lidt skøn violinmusik, kommer der om lidt nogle eksempler, som du kan finde på nettet. Jeg håber, at du og din familie kommer rigtig godt igennem den her krise og forbliver sunde og raske. Pas godt på hinanden, og så håber jeg, at vi ses til en af vores koncerter i Copenhagen Film. Hej så længe!